i dag der skal jeg review den nye Mountain Dew Dark Berry. Den er lige kommet ned til 7-Eleven. Jeg tror den kom ud i går, men jeg var nede og kigge, og der var lukket. Så jeg fik chancen for at hente den i dag, og her har vi den. Mountain Dew Dark Berry. Jeg har virkelig glædet mig til den her. Helt sindssygt. Men eftersom at flasken den er lille eller sådan noget, så kan man ikke rigtig se, hvordan det ser ud. Så jeg har taget et glas med, så man kan se, hvordan Mountain Dew Dark Berry ser ud. Det dufter af. Lad os se. Det ser godt ud. Sådan rigtig. Der står også Mountain Dew with a blast of mixed berry, så det ser meget bæragtigt ud. Så lad os prøve at smage på det. Hold kæft, det smager. Hold da op. Hold kæft, det er godt. Det her, det er helt klart en af de bedste Mountain Dew, jeg nogensinde har haft. Hold kæft, det er noget. Meget bedre end alt det der Mountain Dew Energy og Mountain Dew Cold Red. Den her smager seriøst godt. Sådan lidt af blåbær på en måde. Smager lidt af den blå Red Bull. Så ja, så på en skala fra 1 til 10, så vil jeg nok give den 9. Eller 9. Så for næste gang, hvor vi reviewer en Rockstar. Vent lige. Vil du anbefale den? Helt klart anbefale Mountain Dew Dark Berry. Så følg med næste gang, hvor vi reviewer en Mountain Dew. Ikke Mountain Dew, hvor vi reviewer en Rockstar energidrik.